mig. Okay, vi sidder i flyet, som vi har taget fra Istanbul til København nu. Så vi er meget snart hjemme på vores dejlige tur, og vi glæder os. Nu er det den 12. december. 12. time, vi er i fly. Eller noget i den stil. Det er meget lang tid. Meget lang tid. Vi har haft en rigtig, rigtig skøn tur til Tanzania, og vi glæder os også lidt til at komme hjem. Men vi kommer godt nok også til at savne. Nej, ikke til vejret. Jeg kunne godt ikke til vejret. Men jeg glæder mig til at se alle dem, man savner. Ja. Og få noget dejligt dansk mad. Dejlig dansk mad. Det har vi virkelig savnet. Jeg skal bare danse. Ja. Det er bare det. Selvom vi har været i Afrika, har vi haft utroligt lidt dans. Det har været meget... Ikke det, der har været på fokus i hvert fald. Nej. Så har vi lavet en masse andre meget berigende ting. Selvom vi har været afsted i 12 dage, føler jeg, at vi har været afsted i et år. Så lang tid er det sådan. Jeg har ingen idé om, hvordan Danmark er lige nu. Virkelig, altså. Nej, det er meget langt væk. Tak herfra. Tak herfra. Tak herfra. Tak herfra.